Jeg tager lige den her, hvis jeg gør det. Hvis du så skal have den her i en anden lomme, ja, det skal man gøre sådan her. Så tror jeg, det er bedre. Ja. Fint. Lydløs, ja. Jeg ved faktisk ikke. Ja, og måske. Nej, jeg kan ikke rigtig slå flyfunktion til. For når jeg bruger den her, så er problemet faktisk, jeg tror, hvis der er nogen indgående opkald, så sker der sgu nok et eller andet. Kan jeg tage sim-kortet ud? Ja, det kunne godt være, det skulle. Godt. Næste. Ikke næste. Kan du ikke lige prøve at... Den er rigtig for os. Jeg tror, det er fucking piss. Det kommer også lige ud til nettet med det. Det røg. Lige at fortælle til Tibet, eller fortælle til Morten, eller hvad det er. Ja, men det er jo en af de dage, hvor Gunnar og jeg har kommunikeret for morgenstunden. Han fra hans spændingscykel, og jeg selv fra min romaskine. Forud for køreturen til Viborg. I hvilken forbindelse vi ved landskabet, og strykker den rolle indover. Ja, og det er jo dag blevet april måned, midt i april måned. En glad dag i aktiemarkedet deroppe. Det skal vise sig, om vi holder dagen ud.
ikke så nu med de her danske ting. Ja, bum bum bum. Nu ringer telefonen. Nu ser vi, hvad der sker med den ringer. Det var også en test. Forstyr. Ja, det er Søren. Hej. Jeg er i 123. Du kan se os nu. Ja. Okay. Men tror du ikke, det er fordi, vi står... Det er nok, fordi vi taler telefonen nu. Det var før os. Okay. Det er simpelthen lige... Ole gør opmærksom på, at der var meget ekko på. Og hvad sagde du mere, Ole? Hvad sagde du mere end ekko? Ej, ikke nødvendigvis. Det vil vi gerne være foruden. Ja. Men der er sådan en ekko, ligesom. Ja. Kan I selv se det over, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, signalen gik... Men Ole, vi kigger lige på det. Tak. Det er godt. Hej. Det er godt. Du er med nu. Du er med nu. Okay. Så kan vi... Altså, det er jo for så vidt ikke et problem, før der kommer spørgsmål, men så bliver det altså også noget. Altså det er altså også noget. Jeg kan leve med at stå fuldkommen pisseret og pille fra hinanden med det der, hvor man sådan ligesom hænger. Det ligger jo sikkert på 20. Det ligger jo sikkert på 20. Ja. Du kan lige prøve at lave et... Der er en på. Det er det. Så kører jeg da svar på min igen. Han har jo simpelthen hver fredag på Heartbeats podcast, og så spiller han opsamlingsplader. Så er det en ny opsamlingsplade hver gang. For endetagende. Ej, jeg har nu heller ikke hørt det. Det tror jeg vil udlade for, men jeg vil derfor kommentere på vejret, som jo har været dejligt. Spørgsmålet er, om det fortsætter.
Der er en chance for at forstå budskabet. Der er ikke en mikrofon på min computer. Kan I høre det nu? Hvad sker der i det øjeblik, at jeg har slået mikrofonen fra? Ja, men hvad skal vi finde på? Aftensmaden, kylling med de her grønne bøller. I gamle bønner, frosne fra køleskabet, optøet tilstand, kogt, brændt, most. Apropos, jeg synes, det er super. Hvis jeg siger noget, begynder man at melde sig. Hvem er det? Der har fundet fejl. Hvad så? Hvad så nu?
Så er vi klar. Denne her gang. Sprød lækker lyd. Ingen problemer. Det er faktisk den samme lyd, der kommer samme styrke igen i en sekund efter. Ja. Ja. Jeg får så mange reklamer lige fra Spanien i YouTube. Endnu en. Ja. Så er vi klar. Denne her gang med lyd og hul igennem. Lys. Og svimlende højt humør. Mest svimmel. Hvad? Bum, bum, bum. En, to. Hey, hey, hey. Ty, hey, hey, ty. Var det ikke det? Men den kører stadigvæk ikke med der. Nej. Eksempler.
Hvad så? Så jeg ved, at jeg skal koble dig til et kablet netværk. Hvorfor er jeres stream stoppet? Kontoen er nok brugt. Okay, ja. Jeg skal give mig det, så længe vi ikke ser det i vores ende. Den, der er ikke nogen alarmklokker eller noget, der ringer. Og jeg fik fikset det der med dobbelt lyd. Ja. Mikrofonen på computeren. Okay, så hvis vi bare slukker for den. Jeg bare skruer helt ned. Så slukker bare for den, og så, så udelukker for artist. Ja, men det skal vi have. Det er fordi du kører på det trådløse netværk. Det kører helt af helvede til. Vi prøver lige med John. Der er stadigvæk en lille smule delay og forsinkelse i, men det er slet ikke i liga med det I oplever her. Den skifter ikke noget. Jamen, den er bare frosset. Ja. Den skifter ikke. Så det skal vi lige have gjort inden fredag. Men heldigvis er alle ting opsat, så det er bare et spørgsmål om at koble til netværket og så åbner du OBS og så kører vi igen. Okay. Jeg har ikke i morgen. Nej, men det er også fredag, vi gør det. Ja. Så det er bare så. Nå ja, det er først det er halv tre. Ja. Så det er halv tre, vi kører, ikke? Ja. Så, men hvis jeg kører. Goddag alle sammen derude. Jeg hedder Max Jørgensen og er rektor på medieskolerne og har fornøjelsen af at byde jer velkommen til dette online informationsmøde om vores tre uddannelser. Webudvikler, fotografuddannelsen og film- og tv-produktionsuddannelsen. Det er jo unægteligt en noget anderledes måde at holde informationsmøde på, og blandt andet kan vi jo ikke rigtig give jer en rundvisning, hvor I også har lejlighed til at møde elever. Det er, må I bære over med. Ligger den allerede til kunden? Det var jo meget godt lige at se. Når jeg er færdig med den her introduktion, og vi ellers I går i gang med at tjekke ud på den uddannelse, I nu vil orientere jer i, så kan der sagtens opstå det, at der selvfølgelig er nogle spørgsmål, som I ikke synes, I helt fik stillet, eller som I ikke helt forstod svaret på, eller hvad det nu kan være, så skal I ikke tøve med at sende os en mail på mail@medieskolerne.dk, og også meget gerne oplyse jeres telefonnummer, og så vil vi gøre, hvad vi kan for at følge op, så vi får udryddet uklarheder. Men igen, velkommen til. Sammen derude. Jeg hedder Max Jørgensen og er rektor på medieskolerne og har fornøjelsen af at byde jer velkommen til dette online informationsmøde om vores tre uddannelser, webudvikler, fotografuddannelsen og film- og tv-produktionsuddannelsen. Har du sprogsamt, Monella? Det er jo unægteligt en noget anderledes måde at holde informationsmødet på, og blandt andet kan vi jo ikke rigtig give jer der er de læge på. Det er må I bære over med. Når jeg er færdig med den her introduktion, og ellers I går i gang med at tjekke ud på den uddannelse, I nu orienterer jer i, så kan der sagtens opstå det, at der selvfølgelig er nogle spørgsmål, som I ikke synes, I helt fik stillet, eller som I ikke hvorfor er der så meget sprogsalmonella? Eller hvad det nu kan være, så skal I ikke tvivle med at sende os en mail på mail@medieskolerne.dk. Goddag alle sammen derude. Jeg hedder Max Jørgensen og er rektor på medieskolerne og har fornøjelsen af at byde jer velkommen til dette online informationsmøde om vores tre uddannelser, webudvikler, fotografuddannelsen og film- og tv-produktionsuddannelsen. Det er jo unægteligt en noget anderledes måde at holde informationsmøde på, og blandt andet kan vi jo det er der nogen, vi også lejlighed til at møde
må I bære over med. Det kunne, de kan godt, når jeg er færdig med den her introduktion, og vi ellers går i gang med at tjekke ud på den uddannelse, vi vil orientere jer i, så kan der sagtens opstå det, at der selvfølgelig er nogle spørgsmål, som I ikke synes, I helt fik stillet, eller som I ikke helt forstod svaret på, eller hvad det nu kan være, så skal I ikke tøve med at sende os en mail på mail@medieskolen.dk. Jeg tror altså, jeg bliver... Goddag alle sammen. Ja, det går altså. Men vi stopper også. Vi stopper for nu. Nu kan de få lov at linke dem på vores profilside, og så er de klar. Men vi kan stadig godt pille lidt ved det her over de næste par dage, i løse detaljer og sådan noget. Så. Der kan godt være, der lige er nogle små ting. Ja. Så lige her. De skal bare ikke have lov at lave en skib. Første gang medieskolerne nogensinde skulle streame en live-udsendelse, der havde vi gennem et kamera, som der blev brugt som medieserver, sat det op. Og 2 minutter inden live-udsendelsen sagde Stig, jamen vi kan faktisk godt lige køre på en anden bitrate. Så var der ingenting, der Ude også i 3 frames. Ja, så røg hele forbindelsen. Medieskolerne livestreamede ikke den første studieproduktion ever. Ikke mere end 3 frames i hvert fald. Nej, men det var også et kæmpe setup dengang. Det var ikke så nemt. Det var næsten ubærligt. Har du slukket den? Nej, skal man simpelthen have en... Man skal have sådan en lille... Jeg tænkte, kan det virkelig passe? Ja, så lader de gamle trykket på dem her og tænkte, det var nok hvad det er. De gamle Sennheiser.